har Emma igen vækket mig med sin snorken, så nu er det min tur til at vække hende. Fuck, nu gjorde jeg det igen. Ej. Der er stadigvæk 6 minutter til klokken 9. Du vækkede mig fucking klokken 5 i morges med din snorken. Du er grim. Hvorfor skal du gøre det her midt om natten? Prøv lige at se, hvor en smuk morgen det er. Du ser jo klam, du ser ud. Godmorgen, Jussi. Du kan godt lide mig, kan du ikke? I modsætning til Emma. Jeg synes virkelig, at du burde tage at pakke dig. Hvordan pakker man sig selv? Kan du ikke op og have noget ud af dagen? Hvad? Nej. Jo, jeg skal have rundstykke. Og måske en kajkage, hvis de findes. Er mad seriøst det eneste, du tænker på, når du vågner op? Jeg tænker på mad, når jeg står op. Jeg tænker på mad, når jeg sover. Jeg tænker på mad, når jeg går i seng. You are so sad. Hej alle sammen og velkommen til denne nye vlogserie her på R&C, som kommer til at hedde Krimma, som står for Christian og Emma. Jeg er selv personligt stolt over, at jeg har fundet navn på en serie selv. Det var mig, der fandt på navnet, det går ikke, skat? Det er en af mine venner, som er død nu. Jeg er far, jeg siger. What? En af mine gode venner, som jeg har glemt navn på, sikke en god ven han er. Anders, ja. Der var jeg heldig. Han synes, det lyder som creme de la creme. Så det bliver vores nye motto. Hvad synes du om det motto, skat? Jeg ved ikke, hvad motto er, men det er rimelig på lotto. Oh my god. Det var så forfærdeligt, hun er skam. Ja, det ved vi godt. Og vi ved også godt, hvor latterlig du er med dine dårlige jokes. Jeg har nemlig alle de gode jokes, ikke, skat? Hvis du kalder dit ansigt for en joke, så ja. Nå, men jeg vil i hvert fald i gang med dagen, skat, og få noget ud af den og være produktiv, i stedet for at ligge og sove hele dagen. Så skal kattebakken tømmes. Fy for den lede satan i en handkat. Nå, men jeg vil til at rode alt det op, du har svinet i weekenden. Ja, jeg snakker til dig. Jeg vil gerne ned og have rundstykker. Hvad laver du, Jussi? Nå, nu vil jeg til at svare på nogle YouTube-kommentarer. Din mor? Ja, jeg er done. Vil du med ind og købe ind til aftensmad, eller vil du bare dogne YouTube hele dagen? YouTube hele dagen, tak. Prøv lige at se alt det skrald, Emma lader mig gå med. Du skal jo bare gå med dig selv. Oh, wow. Er det ikke dejligt vejr i dag, skat? Luk røven. Skat, jeg vil gerne være sød ved dig. Wow. Seriøst? Er det fordi, jeg var ond ved dig i morges? Ikke kun i morges. Ikke kun i morges, jeg er altid sød. Jeg fik bare lige lyst til at drille dig lidt. Kun i dag. Nej, jeg vil faktisk gerne lave rundstykker til dig. Nej, men det har jeg jo ikke sagt på kamera. Nu siger jeg det jo på kamera, så vi har det med til vloggen. Oh my god, okay, whatever. Hvor mange vil du have, skat? Jeg tjekker lige. Der er... Kan de ikke bare skrive 6 i stedet for 3x2? Fuck sake, mand. På posen der står der er 3x2, så der er 6. Matematik i det her lort. Ja, nu skal du ikke sige, at du vil have hele posen, vel? Nej, jeg vil kun have indholdet af hele posen. I hate you so much. 200 grader med varm luft. Og så har jeg husket at putte maden ind i ovnen også. Skat, jeg kunne faktisk finde ud af det. Du har ikke puttet maden ind i ovnen. Det har jeg da. Det har jeg sgu da. Det skal du ikke sige på kamera, vel? Jamen det har jeg lige gjort. For helvede. Der er maden klar, skat. Ja. Kommer du ikke med ud og hente noget? Ja. Altså, jeg kommer ikke ind med det. Ja. Det gør jeg altså ikke. Ja, en kniv til dit runde stykke. Jeg ved ikke, knive. Jeg ved ikke helt, om jeg har lyst til at give dig en kniv i hånden. Har du kun taget Pollock-chokolade? Nej, jeg har også taget smør på. Fortæl mig, hvordan rundstykket smager. Der er en, der har bagt en kage til sin rotte. Excuse me, what? Se. Det er bare, at de bagt sådan en kage til sin rotte.
That's nasty. Fortæl mig nu, hvordan det smager, jeg har lavet mad til dig. Smager brød. Nå skat, nu vil jeg forlade... Hvad fanden laver du? Nu vil jeg forlade dig. Fedt. Nej, altså jeg skal bare over og have klippet mit hår. Vil du gerne have, at jeg sådan forlader dig? Det kunne være meget sjovt. Elsker du mig ikke? Nej. Nå, okay. Jeg elsker heller ikke dig. Det er godt. Du er bare pissekold. Ja. Yeah. Yeah. Fuck dig. Kære seer, jeg skal over og knippes. Klippes. Lad nu være med det der. Det er fordi, jeg skal til jobsamtale på onsdag i Panorama i Viborg. Så jeg skal lige se godt ud. Job. Prøv at det giver mig penge. Farvel. Fedt, mand. Kan ikke komme ind igen. Så nu er Christian altså kommet hjem, og han har altså taget lækkerier med. Så det skal vi ind og se på nu. Så her har vi posen. Ja, min mor gav mig lige nogle godter med hjem. Er du ikke en godte? Jo, jeg har også bragt mig selv hjem. Jeg er også en godte. Fuck, du grim. Og ved du hvad? Så er det altså min mors skyld, for det var hende, der klippede mig. Knippede hun dig? Nej, hun jeg sagde altså klip den her gang. Kom her, lidt skat. Kom her. Kom. Gay. Og lad her være. Hvad skal der laver du? Jeg rører babser. Ej, jeg spiller det, du kan se på skærmen derovre. Det har for Alex i VR. Cool. Og det er jo kun mit, fordi du havde ikke råd til at købe det, fordi du er fattig. Ja. Men til gengæld har jeg Sims. Ja. Skat. Ja. Nej. Vi skal sige godnat, skat. Det har været en lang og produktiv dag. Meget. I hvert fald for mig. Du var bare, hvad har du egentlig lavet i dag? Jeg har lige set et afsnit, hvor en fyr havde anal sex for første gang. Det var rigtig interessant. Jeg tror bare, vi afslutter den her. Tusind tak, fordi I så med. Og hvis I gerne vil have flere vlogs i fremtiden, så må I meget gerne smide videoen et like. Og I må også meget gerne dele den med jeres venner. Jussi, du skal ikke stå og krasse mit ben. Jo, attack, eat, kill. Hvor er du bare sød. Kill. Nå ja, husk også at følge mig på mine sociale... Min sociale medier står angivet her i outroen og nede i beskrivelsen. Hvis I er allerede følger ham, så vær sød og unfollow ham.